igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til forskel. Når nu er det jul igen, ja. Jeg har simpelthen valgt at tage et juletræ med herinde på Rådhuspladsen i Aarhus. Det har jeg, fordi der bliver delt gaver ud til højre og venstre den her valgkamp. Det kan jeg godt forstå, fordi der er rigtig mange ting, man godt kunne tænke sig at bruge flere penge på. Men pengene skal også findes. Det er det, jeg har fokus på. Jeg har jo rigtig godt tænkt mig at snakke noget mere om, hvor skal pengene komme fra? Hvem skal betale gildet? For der er der ingen, der ikke gerne vil sørge for, at Skejby får finansieret lige præcis den her flytning. Det handler jo om, at patienterne skal have det så godt som muligt, dig og mig. Det handler også om, at vi skal gøre noget mere for psykiatrien. Det handler selvfølgelig om, at vores børn skal være sikre i børnehaverne. Men hvor skal pengene komme fra? Jamen det skal de fra dansk erhvervsliv, det skal de fra de danske arbejdspladser, og det er det, jeg går til valg på. Det er utrolig vigtigt, at I husker det, når I nu skal stemme her på onsdag. Mit navn, det er Mona Juhl, og jeg stiller op for liste C.